Velkommen til den her video, så i dag der skal vi lave endnu en udfordringsvideo. Er det, hvad kan det ikke book? Er det her en mustang? Hvor fanden kan jeg tage den der? Det her, det er da sgu da en mustang, det er den på spillet. Hvorfor bugger den ikke? Okay, hvad sker der? Hallo, er det, kan den ikke bugge eller hvad? Hallo, er det, det her, det er da en mustang? Okay, jeg ved ikke, hvad der sker her. Nå, lad os egentlig bare komme i gang med den her. Okay, så første udfordring det er, jeg skal skrive, at jeg elsker slik til alle mine venner derinde. Så det gør vi da lige. Og der er, jeg ved ikke, hvor mange venner herinde. Jeg har okay mange venner, men jeg skriver bare, jeg elsker slik. Jeg elsker slik. Okay, det skal vi egentlig bare lige have gjort ved alle dem her derinde. Jeg har simpelthen forskrevet til alle dem, der er inde, og folk de skriver tilbage og alt muligt, så det er mega nice. Og nu ved jeg, at jeg lige får nogle beskeder, men jeg tænker bare, at vi skal fortsætte til næste udfordring. Og næste udfordring, det er, når du, hej Anna, når du laver en, endnu en udfordringsvideo af min udfordring, hvis du bruger WASD, så brug piltasten i fjerkrogs race på engelsk er det trick for first trade. Okay, jeg plejer faktisk at bruge piltasterne, men jeg tænker, at i den her udfordring, så skal vi så bytte lidt om på dem, så vi laver bruger de der VSAD og sådan noget sted. Men jeg tager egentlig bare lige til fjerkrog, og så vender jeg tilbage lige fremme, og jeg sætter bare lige den der speeden, og det var, jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg tror, det var den her øverste, men det bliver i hvert fald den øverste. Men jeg sætter bare noget speed og noget musik ind, og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med det her løb. Og vi har fået en her, hvor vi skal have af på hesten 5 gange, nej 10 gange, 5 gange ned og 5 gange op. Så det tænker jeg, vi lige vil gøre. Jeg ser lige noget musik og noget speed. Bliver jeg meget mere mig? Du giver mig lyst til at svinge ærter. Så skal det jagte æbler op. Himmel flot, der er god gammel i sjov. Så fik vi gjort det videre til næste udfordring. Du skal med din pony skridte til Pona, PSA er den bedste YouTube i verden. Tusind tak, Sid. Det kommer til at tage sådan en tid, så det må vi lige begynde.
bliver jeg meget mere mig. Du giver mig lyst til at svinge ærter, til skatte jagter æbler, himmel flotter kun gammel i sjov. Alene er jeg hverken modig, særlig hurtig eller stærk. Når vi to forsvinder sammen, fantasien vokser værk. Det her afsnit er 100 udfordringer. Jeg har lige lavet 100 babyshans, så jeg er vant til at sige 100 halvøjser. Halvøjser er noget. Hvem er det? Jeg har fået en fang. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du gør så mange udfordringer i videoer. Tak fordi til alle dem, der har sendt udfordringer til den her video, for at gøre det til en video. Husk, at du kan sende mig flere udfordringer ved, du bare går ind i postkassen, og så skriver en brave night, og så skriver du en udfordring til mig, osv. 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 Og så håber jeg selvfølgelig, at det er en udfordring, og så håber jeg også, at du vil like den her video. Og husk, hvis du ikke allerede følger mig, så gør lige det, så du kan finde med i min fremtidige video. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!